og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. I dag vil jeg dele noget af det, som har været rigtig svært i mit liv, både som mor til flere børn, hvor ikke kun nogen har diagnoser, men også til, som skolelærer i disse inklusionstider, hvor der sidder børn, som må noget, som andre ikke må. Det kan være svært i en familie, det kan være svært i en klasse. Og nogle af de ting, der kan være rigtig svære, det er jo for eksempel, at det ene barn har mange fridage, og det andet barn har ikke mange fridage. Det er jo ikke fordi, at det ene barn skal have fridag bare for sjov, men det barn har fridag, fordi det ikke kan andet. Det kan virkelig smadre et søskende forhold. Det kan virkelig på mange måder være en kæmpe udfordring for en familie, når nogen må noget, og andre ikke må. Og min erfaring omkring det er, at jeg må være meget tydelig omkring det. Jeg må være meget, meget tydelig med at sige højt, du må blive hjemme, fordi du ikke kan andet. Du må blive hjemme, fordi hvis jeg sender dig i skole i dag, så er det tortur fra morgen til aften. Og det kan jeg ikke byde dig. Ligesådan må jeg være meget tydelig omkring, når den anden må noget. Ja, du og jeg kan tage biografen, for det kan du jo. Du kan jo godt klare at sidde med mig i biografen en hel anden time, uden at sige mærkelig lyde. Så vi to, vi kan tage biografen. Jeg tror, man skal være meget tydelig. Jeg har oplevet i klasser, at iPads for eksempel, disse forfærdelige iPads-tider, hvor alle børn jo allerhelst har en skærm mellem fingrene, eller under fingrene i hvert fald. Der er nogle børn, som med ADHD eller autisme, som er nødt til at have nogle pauser. Og iPad'en er et fantastisk værktøj. Hvis du er en lærer til 25 børn, så er iPad'en en fantastisk chance til at sige, tag din iPad i 10 minutter, og så er du på igen. Det er et fantastisk værktøj. Man kunne også have taget modellervoks eller alt muligt andet, og det bruger jeg jo også. Men iPad'en den er lige ved hånden, og den er nem at slukke for. Den er nem at rydde væk igen, hvor modellervoks kan være lidt mere griset i matematikbogen. Men så er der jo alle de andre børn. Hvorfor må han? Jamen, jeg er også super. Jeg vil også have lov. Det er simpelthen så snydt. De kan bedre lide ham. De kan ikke lide mig. Alle de tanker, der lynhurtigt kommer, hvis ikke der bliver sat ord på, hvorfor det er. Og nogle gange i den faglige verden, er vi så bange for at sætte ord på. Også som forældre, vi er så bange for, at andre sætter ord på. At vores barn fejler noget, at vores barn har issues at slås med, eller noget andet. Vi er så bange for at sætte ord på. Og det forstærker det helt vildt. For hvis ikke vi leverer sandheden og begrundelsen, så leverer hovedet den selv. Så finder de selv ud af, nå, men det er nok fordi, at jeg ikke er lige så sød, eller jeg ikke er lige så dygtig. Det er måske fordi, han er for dum, at han skal det der. Og det er bare ikke særlig inklusionsagtigt, hverken mellem søskende eller mellem skolelærer eller skoleelever, at børnene selv skal opfinde sandheden omkring, hvorfor der er særregler. Fordi uanset om jeg tænker, det er fordi, hun ikke kan lide mig, eller jeg tænker, det er fordi, han er for dum, så har jeg øget en grøft med mig og den person. Hvis jeg i stedet for går ind til en klasse og siger, nu skal I høre, jeg har lagt mærke til, at når jeg siger dansk, så begynder Sofus at sige lyde, fordi han bliver stresset. Jeg vil hjælpe Sofus, og jeg vil hjælpe jer. Sofus får lov at spille iPad 10 minutter, mens jeg forklarer, fordi det er svært for ham. Og fordi det er svært for jer, når Sofus siger lyde. Det er reglen, og den har jeg bestemt. Og sådan er det. Det kunne være alt muligt andet også, men det er bare, tror jeg, så vigtigt, at man får sat ord på, hvorfor er det sådan. At vi tager den der byrde af børnene, at de selv skal regne ud, hvorfor det er sådan. Og vi skal til den byrde af vores børn, at jeg er ikke lige så elsket som min bror. Nu har jeg 3 børn. To med og en uden nogen diagnoser. Og det har da været vildt svært. I perioder har vi næsten glemt ham uden diagnoser, og vi har måttet sige undskyld mange gange. Fordi, jamen, hvad skal vi gøre? Han skriger. Han er stukket af. Du må lige klare dig selv. Du lever efter ham. Jeg lever efter ham. Og sådan er familien bare delt op. Sådan må det gøres. Men hvis vi bare lader som ingenting, vi bare siger, at det er bare ærgerligt, det er dit liv. Så får vi ikke samlet ham op. Men hvis vi går ind og siger, du har bare haft det så hårdt, og jeg kan godt forstå, hvis du er sur indeni, hvis du er ked af det indeni, det kan jeg rigtig godt forstå. Fordi det er dig, der altid må tage dig sammen. Heldigvis er det dig, der kan tage dig sammen. Og heldigvis er det også dig, vi kan tage med på den tur, og den slags aktiviteter og sådan nogle ting, fordi du kan. Heldigvis for det. Men ja, der er nogle ting, du må undvære, og det har været nederen for dig. Jeg tror, mit mål med de her 5 minutter er at sætte ord på det. Sæt ord på specialreglerne i klassen. Lad være med at tro, de selv kan regne ud, hvorfor det er. Sæt ord på det. Sæt ord på det hjemme i familien. Hvorfor er det, at den ene må have fridag, og den anden ikke må, så tit i hvert fald. Og sørg for at udligne ind imellem. Så tager du mormor og morfar til at passe barnet med diagnose, og så er det bare farmor-barntur, eller hvad det nu er, med den uden diagnose. Fordi tit prioriterer vi meget højt det barn med diagnose. I afmagter, fordi det ikke kan lade sig gøre ellers. Men så glemmer vi nogle gange,
at der er et andet barn, som skal ses på en helt særlig måde også, og også har nogle særlige behov. Jeg håber, at de 5 minutter kan gøre en forskel.